Der kører Thor. Jeg har været med Thor ude på Gunther Lille skole og hallen herude i dag og spille og filme et amateur preview playthrough af den kommende 9-holders bane, der ligger herude. Og jeg kan godt love jer, at det bliver det er lavet som en den er designet som en begyndervindebane med to tisteder, en gul og rød tisted. Og det bliver en hyggelig lille bane. For nogle af jer med rigtig lang arm, så er det måske knap så interessant. Men der er lidt udfordringer, i hvert fald på de første par huller. Og så er der på åbne huller ude bagved, hvor man virkelig bare kan få lov til at tyre igennem. Og så afslutningshullet, der kan man godt få lov til at prøve sin putter en 2, 3, 4 gange, hvis man er rigtig heldig. Jeg siger det bare, hvis man havde rollaways, så er Gunther Lille Bane måske ikke helt så god. Men se frem til det i hvert fald. Jeg tænker, nu skal jeg hjem og redigere lidt mere video. Jeg er i gang med at redigere Momhøje Open, tredje runde lige i øjeblikket. Front 9 bliver måske færdig i dag, og så skal Steffen og jeg have fundet tid til at speak på det. Men jeg tror lige, at jeg laver back 9 også, sådan så vi kan lave speak på begge to samtidig. Og bare rolig, jeg har klippet den lidt mere hårdt til den her gang, så front og back 9 ikke kommer til at vare 50 minutter hver. Det hjælper selvfølgelig også kun, at der kun var 4 spillere på lead card, så yes. Men vi ses, ikke nødvendigvis i morgen, men vi ses i hvert fald. Og ja, det er jo det er søndag, det er påskedag. Og ja, jeg har lige kørt fra Gunther Lille, hvor jeg lige har filmet det her preview playthrough. Sammen med Thor. Nu er jeg så selvfølgelig kørt på E8 for at tømme låsen farspanden. Selvom der måske godt kunne holde sig til morgen igen. Men det er jeg lidt spændt på at se, hvor meget der kom lige. Siden i torsdags, hvor vi havde jagt med vintergolf og vintergolf oppe. Så ja, vi ses for spændende. Farspanden til vores discosbane her. Godt. Plus affald, er der nogen, der tror, det er. Yes! Ja, det var sgu en meget god stak igen. Vi var oppe og tømte den i torsdags. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 stykker ser det ud til. Så lad os lige kigge lidt på, hvad der ligger her. DDX. En Gremlin MD. Et eller andet. Nej, GM, Gremlin, en Søvs, en River, rigtig ny, Golden Line River, en Dametur, et eller andet, nej, Amatørtur, Champion TL, en Colossus, så noget Discraft, et eller andet, det er måske, det er ikke en det er en boss, højst sandsynligt en boss. En Magician, så en King, tror jeg vist nok det er, den hedder den her, i sådan noget glimmer noget, rigtig lækker farve. Gold Line, et eller andet, tilhører Frederik Arken, ser ud som om der er nogen, der har forsøgt at slide hans navn af. Det er, jeg kan virkelig godt vide, hvem det er, der forsøger at gøre sådan noget der. Men ja, det var dagens Lost & Found Tour, vi ses i morgen.